Hej du, det er Kong Gina, og velkommen til Adrift. Der er en, jeg ved det ikke helt, hvis I har set Gravity med Sandra Bullock, så har jeg på fornemmelsen, at der bliver noget i den retning. Det, jeg er super crazy fan af rumspil, og jeg har ventet super længe på, at det her spil endelig fik Vive Support. Som selvom at alle siger, at det stinker, og det bliver super, super svært at styre, så synes jeg alligevel bare, at vi skal kaste os ud i det, fordi jeg er super spændt på det. Jeg har købt det, og jeg kunne ikke den her slags spil, jeg kan ikke lade være med at købe dem. Jeg er nødt til at prøve selv at finde ud af, om det virkelig er så skidt, som folk siger, eller om det bare er mega awesome. Lige nu føles det her i hvert fald mega, mega fedt. En ting, de siger, er, at hvis man nemt bliver køresyg eller noget af den stil, så bliver man, altså, så går der ikke 2 minutter, så kaster man op ud over det hele. Og det er en lille smule spændt på, fordi jeg bliver super nemt køresyg. Så spørgsmålet er, om vi bare skal tage en new game, eller om vi skulle tage EVA training. Skal vi tage EVA training først og se? Hvad er det gået på? Lad os gøre det. Hardiman Aerospace EVA Training Simulation. Online. Right. Online. Instructor. Hand 4 Administra. Series 4. Version 1.6. Fit. Santa Monica. Commander. Oh. Oshima. Alex. Oh yeah. Oh. Mission. Oh no. Hardiman Aerospace North Star 4. Oh. Mission active date. Okay, så vi in September 2035. Kan vi se den udefra? Det kan vi ikke. Okay, vi er inde i vores EVA suit. Control system. Access options menu. Access options menu. Oh, what is this? Perform EVA look. Kan vi tage den der? Nej, nu blev den væk. Oh! Jeg er fuldstændig forvirret nu. Okay, hvad gør vi? Activate EVA propulsion thrust. Skal jeg nok selv bestemme. Åh, jeg er allerede køresyg nu. Åh, det bliver en katastrofe der. Okay, så op her, ned her, super. Og her roterer vi. Activate EVA propulsion boost. Boost. Okay, hvordan kommer vi tilbage igen? Jeg kan ikke finde ud af det. Det er også irriterende, at mine hænder er ikke dem her, dem det plejer at være. Goddammit. Ja, så ned af her, det har vi styr på. Vi gør det op af her. Og her roterer vi. Ja. Styr på det, mand. Her går vi den her vej. Hvordan kommer vi bare fremad? EVA propulsion brake. Brake. Okay, den break det der af en eller anden. Fuck, det er svært det her, mand! Perform EVA roll. Skal jeg nok selv bestemme? Vi rammer den der nu! Der er som om computeren overtager noget af styringen. Lige nu i hvert fald. Må ikke det bare lige til at starte med? Jeg er lige ved at kaste. Jeg kan stoppe den her rumdragt lige om lidt. Okay, roll right. We can do that. Det var left. Okay, det er right. Men prøv at se, hvor godt det ser ud, det der. Jeg vil derovre. Okay, har vi rullet den? Activate EVA stabilize. Det ved jeg, man ikke stabilize. Det skulle da den der stabilize. Jeg skal ikke sige, at det stikker stabilize. Hvad er det, der sker her, når jeg trykker den? Levels are monitored via EVA HUD oxygen meter. EVA HUD oxygen meter. Hvor er den? Er den hernede? No. Oxygen levels. Objectives are displayed via EVA HUD. Det er ikke mig, der gør det der. Hvorfor? Okay. Det er ikke mig. Why? Okay. Activate EVA environment scan. Kan vi gøre det der? Environment scan, den dør derovre. EVA training simulation. Complete. Not complete? Jeg føler mig overhovedet ikke klar. den, jeg gør ikke noget. Okay. Hvordan kommer vi så derhen nu? Okay, jeg er super spændt på, om det kommer til at gå fuldstændig galt. Jeg synes bare, vi skal kaste os ud i det. Og jeg ved ikke helt, hvor lang tid jeg kan holde ud at spille, uden at kaste op over det hele. Jeg ved ikke, om videoen bliver bedre af, at jeg kaster op ud over det hele. Men jeg finder ud af, press menu button. Det kan vi gøre, mand. New game. Easy peasy. Lemon squeezy. Aerospace EVA training simulation. Online. Okay, vi er klar. Instructor. Mega klar. For administra. Series 4. Version 1.6. Ni hao. En karate simulator, det er det, vi mangler. Oshima, Alex. Hallo? Mission, Hardiman Aerospace North Star 4.
Okay. Mission active date 29 September 2035. Okay, jeg tror han nogen jeg tror han nogen siger det her. EBA control system. Access options menu. Options menu? No. Så kan vi... Okay, jeg føler egentlig, at jeg har meget godt styr på det nu. Men igen, der er altså den, der gør det. Det er ikke mig. Stop. Brems. Skal vi se, om den bevæger sig nu? Activate EVA propulsion thrust. Det er den der. Det er ikke mig. Propulsion thrust. Hvorfor gør den det, uden jeg gør noget? Stop. Jeg føler lidt det her, det vi lige har været i. Er det her en new game, eller? Activate EVA propulsion boost. Hvad fanden? Er det ikke det, vi lige har været i det her? Nu sker der noget. Survivor detected. Survivor detected. Wow. Survivor detected. Wow. Og jeg sveder bare survivor som syg, eller hvad? Survivor detected. Det er mig, der survivor. Survivor located. Initializing EVA HUD display. Vi er udenfor nu. Oh, this is great. Eller hvad? Wow, this is not great. Oh, I'm Sandra. Hvor er vi lavet min rumstation dernede? Okay, der er den her håndtag her til på. Sådan. Okay. Spiller selv lige nu. Jeg gør ikke noget. Hallo? Jeg føler lidt bare, jeg ser på lige nu. EVA suit critically damaged. Det er ikke godt. Oxygen leak detected. Oxygen leak. Emergency life support system. Online. Manual oxygen refill required. Okay. Kan jeg gøre noget, Lærspil? What the crap? Jeg kan ikke gøre en skid. Kan jeg skubbe mig væk fra den der? Jeg gør ikke noget lige nu. Ja, slap nu af. Okay. Et eller andet helt gennem control. Det, vi skal derovre på en anden måde. Ja, jeg hører dig godt. Men der er ligesom ikke noget at gøre. Kan vi få fat i noget af det der? Nej. This is great. Det her er super fedt. Det her er awesome. Super, super fedt spil. Super fedt at spille Drift, man. Vi kan ikke styre hende! Okay, prøv igen. Eller hvad? Enten så er det bare fuldstændig umuligt at styre på viben, eller også så er jeg fuldstændig vanvittig ringe til det. Det forstår jeg ikke. Og nu er der bare sort skærm. Hvor vi skal derovre nu? Retry, man. Jeg er klar igen. Vi skal pege den her vej. Ja, kameraet derovre, mand. Sådan. Okay. Kom nu. Okay, jeg kan styre et eller andet nu. Ja, gør det, man. Men spillet styrer altså meget selv. Det er super mærkeligt. Ja, giv mig den der også. Haps, kan jeg have den der? Kan jeg have den anden også der? Lige rotere rundt der. Hvor jeg bare kører sygt lige nu. Det er helt vildt. Er det dårligt endnu? Okay, vi skal den her vej, ikke? Spil igen! Det er ikke mig, der gør det der. Enten så den i stykker vores rumdragt. Ja, det kan jeg godt se. No, so lies. Hun er ikke, vi skal den her vej. Okay. Hvor er det svært at styre det? Det er helt åndssvagt. Enten... Okay. Skyd en fri luft her. Initializing Hardiman Aerospace Identification Sequence. Okay. Skal vi derovre? Vi skal derovre. Vi skal derovre! Hvad laver du nu? Hvad skal vi med rumstation? Hvorfor sendte sådan noget? Hvor er min ild henne? Identification verified. This is not good. Alex. Commander, Hardiman Aerospace North. Det er mig. Commander Alex.
table. Wait, wait, der må være noget ild her. Gimme, gimme. What? Åh, oh, nej. Drej. Hvor fuck blev den af? Ild. Åh, oh, no crap. Okay, spil. Den er væk. Den er væk igen. Og hun hopper bare frem til, jeg gør ikke en skid. Den er. Nej. Vi skal ned. Åh, no. Det her, dudes. Det er eddersabe svært at styre, og så færdig, mand. Okay. Retry. Mankind above all else. Det her er, hvor der foregår spil. Vi prøver lige igen. Der er et eller andet helt galt med de her controls. Ja. Okay, we got this. Vi skal herover. Hvad siger, lige nu, jeg tror jeg kun fremad lige nu. Jeg føler også lidt, hun lige så snart jeg stopper med at trykke fremad, så bremser hun. Det burde hun sgu da ikke gøre. Okay, det gør hun måske ikke. Nu går der rimelig stærkt alligevel. Nej, se, så bremser hun der. Og så skrub fremad der. Why? Lad nu bare mig styre, spil. Hold op. Lad mig styre. What? Jeg går snart amok på det her spil. Bedste $20, jeg nogensinde har brugt. Hvor blev der inden her derovre? Nej. Jo, nej. Nej, det er en pose chips der. Okay. Fuck det her shit. Hvor er den henne? Okay, værste $20 nogensinde brugt, selvom jeg har bare mega meget lyst til, at det her skal blive mega awesome. Men jeg kan umuligt styre den her. Den er væk. Der er en ske derovre. It's all over for us, man. Den er derovre. Den er derovre. Jeg ser den. Ned. Jeg bruger sikkert min luft alt for hurtigt. Brems. Ja. Ned. Jeg kan ikke se den. Det er fuldstændig muligt der. Okay. Det her er det sværeste VR, jeg nogensinde har prøvet. Hvordan kommer vi baglæns? Fuck er den her nu? Ja, nu dør vi snart. Den er væk. Igen. Væk. Crap. This is crap. Jeg beklager, hvis udviklerne ser med her, så undskyld, men dit spil stinker. Dit spil ser mega godt ud, men det stinker. Det er fuldstændig umuligt at styre. Fuldstændig umuligt at styre. Og jeg er køresyg, og jeg sveder helt vildt. Okay, vi giver den sidste forsøg. Og jeg ved ikke, hvorfor menuen lige pludselig er bag mig, når den var foran mig til at starte med, og de forsvinder sådan lidt halvt dem her. Okay. Okay, det burde ikke være så svært. Se, jeg har ikke trykket på noget, alligevel så kører den bare. Okay. Jeg gør ingenting. Hvorfor gør den det her? Det enten er det fordi, at spillet prøver at simulere, at den er i stykker, og synes selv, det er mega smart. Jeg synes jo godt nok, er helt vildt irriterende. Oh, we got it, mans. Okay. Nej. Og så får man lavet sin dragt på et eller andet tid. Okay, vi skal den her vej. Stop. Jeg gør ingenting. Hvordan? Vi skal herind. Ja. Okay, stop. Fremad. Warning. EVA propulsion system damaged. Ja, det kan jeg godt mærke. Oxygen repurposed as life support and propulsion resource. Continual propulsion loss incrementally depletes EVA oxygen. Han sagde, jeg kan ikke bruge den til noget. Der er små spillet lækker eller andet. No. Ja, skal vi bare igennem her?
Okay, okay, vi skal bruge mere ilt. Der er ilt derop. Der er ilt derop. Kan vi nå den her? Tæt! Tæt! Hvorfor tog den ikke? Er hun retarderet? Okay, vi er nødt til at få den der. Åh, oh, der var skygge. Mega fedt. Hvor blev den af? Den er der. Den er der. Jeg ser den. Jeg ser den. Nej, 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 nej. Rolig, rolig spil. Ja. Sådan. Okay. Jeg føler også, jeg ved ikke, hvor kameraet er lige nu. Det er herovre. Det er herovre. Alright, alright. Hvordan skal vi ned ad mig? Vi skal ned ad mig. We got this. Vi skal ned ad. Jeg skal bruge noget gaffetab. Man kan reparere alle rumdragter med gaffetab. Hvorfor har vi ikke noget gaffetab? Ind her. Det er svært at styre det her. Ej, hvor er det åndssvigt den her. Ja, jeg kan godt se det. Jeg kan godt se det. Det er et problem. Vi kommer aldrig nogensinde derned. Sådan. No. Vi skal ikke den vej. Det er den vej, vi kom fra. Der er saksen igen. Eller er vi bare på vej der, hvor vi kom fra nu? Ja, vi er sikkert. Ej, hvor er det umuligt. Og hvor er det bare ulækkert at styre det her. Alright. Inden jeg kaster op ud over det hele løbet, så slutter vi at drift her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg drypper bare af sved. Anyways, det her, jeg ved det ikke helt. Det er måske de værste penge, jeg nogensinde har brugt på et VR-spil. Det ser så godt ud. Det lover så godt. Det kunne være så mega fedt. Men hold kæft, hvor er det bare umuligt at styre. Anyways, hvis I gerne vil se mere VR, og det kan jeg ikke forstå efter den her video, men så kan jeg som altid vise mig det. Men smid et like lige ned under. Og smid også meget gerne en kommentar og fortæl mig, hvad I synes. Og hvis I selv har prøvet det, så fortæl mig også, om I synes, det var fedt. Uanset hvad, tusind tak fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, at vi ses i næste video.